...180 yderst viljestærke mennesker mødes hen over en weekend til det årlige VUMP Ultraløb i Mols Bjerge. De fleste gennemfører løbets 70 eller 100 km gennem nationalparkens kuperede istidslandskab. Med kramper og syre i benene. Med overnatning på Fregatten Jylland. I blæst og kulde. Men også masser af gode venskaber, krammer og et fællesskab, som ingen af os glemmer. Jeg synes, det er et rigtig spændende arrangement, og det er noget, der trækker en masse mennesker til Syddjurs Kommune, som vil opleve kommunen på en lidt anden måde, end man ellers gør, når man går ud og går en tur, en resttur i naturen. Jeg hedder Mette, og til hverdag har jeg et kontorarbejde i et ministerie. Jeg er mest adventurator, men det er godt nok det her, og jeg glæder mig rigtig meget til i dag. Jeg hedder Eva Kønderskov, og jeg er 30 år gammel, og jeg bor normalt i København, men jeg kan godt lide at være aktiv. Normalt så laver jeg en masse triathlon, men nu har jeg besluttet mig for at kaste mig lidt over trailløb. Det er gået rigtig godt. Ej, det er gået udmærket. Vi har haft en god tur. Ja. Der var nok kommet et par bandord på GoPro-kameraet, da jeg lige vrikkede op på foden på et tidspunkt, og hvor vi heller ikke helt var skarpe på kortet. Det var lidt kritisk. Ja. Det er fedt. Ja. Fantastisk løb. Ja. Det er skræmt med alt det orientering. Det gør det noget sværere. Ja. Men fedt i Mols Bjerge og det hele. Dejligt at komme derud.